Så er vi ellers klar til 13 flammende heat. Det er lørdag den 6. oktober, og stedet det er Esbjerg Motorsport Juniorbanen. Der skal køres lokale klubmesterskaber i regi Esbjerg Motorsport, og vi starter med de friske små PV-kører her i første heat. Der har vi i rød Malle Thomsen, vi har i blå Frederik Larsen og i gul Mia Hein. Og jeg bliver jo nødt til at sige, det er bestemt lidt af en opgave at beskrive de her små ildre PV-kører. De udstråler jo en gejst og en ildhu, så det er en helt utrolig fornøjelse at følge dem. Men vi har her i blå Frederik Larsen, der ligger på førstepladsen. Og så har vi i gul Mia Hein på andenpladsen, og i rød Malle Thomsen på tredjepladsen. Og det er den stilling, der er gældende her, hvor kørerne de er ude at jagte, om jeg så må sige, de forjættede point. Og det blev en sikker hitsejr til Frederik Larsen i blå, andenplads Mia Hein i gul og tredjeplads Malle Thomsen i rød. Hit nummer to, der har vi i blå Nora Hein. Vi har i hvid Storm Thomsen og i gul Emma Louise Christensen. Og ja, Storm, han har virkelig lagt sig i front i hvid hjelm. Han har allerede fået slået et hul på næsten en halv baneomgang. Jeg ved ikke, hvad det er for noget brændstof, han kommer i tanken, men det er i hvert fald noget, der giver en forrygende hastighed. Og sikke en ildhu og sejhed, han udstråler. Der er bestemt ikke nogen, der kan nå at indhente ham. Herom er der ingen tvivl. Og så har vi i blå Nora Hein på andenpladsen, og gul Emma Louise Christensen på tredjepladsen. Hun kommer her. Men Storm Thomsen, han er mildt sagt næsten over alle bjerge. Nu har vi jo godt nok ikke bjerge i Danmark, men whatever, det har nok ikke den store betydning. Storm, han er mildt sagt en forrygende kører, og nu overhaler han her Emma Louise Christensen og kommer derved i sikker mål her, som vinder af heat nummer to. Anden plads, Nora Hein i blå, og tredje plads gul, Emma Louise Christensen. Og hun kommer herover. Nu forlader vinderen Storm Thomsen her banen og kører ud i ryttergården, mens vi lige skal have gul Emma Louise Christensen i mål. Hun kommer her. Flot kørt, Emma. Heat nummer 3. Rød Frederik Larsen, hvid Nora Hein, gul Malle Thomsen. Og der er de i rød Frederik Larsen, der har indtaget førstepladsen, men han er dog skarpt forfulgt af gul Malle Thomsen. Og Frederik Larsen skal bestemt ikke være gavmild, for det vil med det samme blive misbrugt af Malle Thomsen, det er jeg helt sikker på. Måske har Frederik læst Malle Thomsens tanker. Han ligger i hvert fald afstand her, således det bliver lidt vanskeligere for Malle Thomsen at nå at indhente ham. Mens Nora Hein i hvid ligger på tredjepladsen. Hun kommer her. Men indtil videre, der ser det ud til, at det bliver Frederik Larsen, der kører i mål, som sikkert vinder af heat nummer 3. Men da det er speedway, så kan der altid ske noget uforudset, så man skal bestemt ikke vide sig sikker, før man kører over målstregen. Prøv lige at se, er det ikke en fantastisk flot stil, som Nora Hein kommer med her i hvid hjelm. Men stadigvæk er det Frederik Larsen, der ser ud til at kunne køre i mål som sikker vinder af heat nummer 3. Det er jo lige det, han gjorde her. Anden plads, Malle Thomsen i gul, og tredje plads, hvid Nora Hein. I heat nummer 4, der har vi i blå Mia Hein. Vi har i hvid Emma Louise Christensen, og vi har i gul Storm Thomsen. Og der er det igen Storm, der har erobret førstepladsen, mens blå Mia Hein ligger på andenpladsen, og hvid Emma Louise Christensen på tredjepladsen. Og det er jo et af den slags heat, hvor jeg bestemt har et problem.
Skal jeg nu vælge at holde mit kamera rettet imod storm, så bliver både Mia Hein og Emma Louise Christensen frataget muligheden for at kunne se sig selv. Og derfor forsøger jeg så på at skifte placering, således at både Mia Hein og Emma Louise Christensen bliver i stand til at se sig selv. Men storm er jo utrolig velkørende og udstråler både autoritet og masser af ildhu. Og derfor ligger han jo altså på en meget, meget flot førsteplads, mens Mia Hein i blå ligger på en anden plads, og hvid Emma Louise Christensen på en tredjeplads. Og så skal Emma Louise Christensen lige ud og køre den sidste omgang, således hun også kan komme over målstregen som afslutning på heat nummer 4. Og det var faktisk det, der skete lige nøjagtigt her, hvor Kim Lagoni han vifter med det ternede flag. Heat nummer 5. Der har vi igen i rød Mia Hein. Vi har i blå Emma Louise Christensen og i hvid Frederik Larsen. Og der er det i hvid Frederik Larsen, der har indtaget førstepladsen, mens Mia Hein i rød ligger på andenpladsen og blå Emma Louise Christensen på tredjepladsen. På det tidspunkt var det begyndt at regne, og det kan man se på linsen på mit kamera, i det der er kommet nogle regndråber på, og de giver sådan en lidt mærkelig skygge på billedet. Jeg forsøgte ganske vist undervejs at tørre det væk, men lige så snart jeg havde tørret det væk, så kom der et par nye regndråber. Så det var lidt af en op ad bakke episode at opleve. Men det gik der alligevel. Vi fik jo afviklet både 50cc-afdelingen og så vidt også 85cc-afdelingen, mens det var nødvendigt at aflyse afdelingen for 500cc-kørende, i det banen den var altså for våd til, at det var forsvarligt at køre på de stærke 500cc-maskiner. Derfor bliver matchen altså kørt på onsdag den 10. oktober kl. 17. Men det er stadigvæk, som det kan ses, i rød Mia Hein på andenpladsen, blå Emma Louise Christensen på tredjepladsen og hvid Frederik Larsen på fjerdepladsen. Og så skal vi lige have Emma i mål. Det sker her. Heat nummer 6. Der har vi rød Nora Hein, blå Storm Thomsen og hvid Merle Thomsen. Og det her heat er jo lidt specielt, fordi der er der faktisk tale om, at der er to søskende, der kører imod hinanden. I rød, der har vi Nora Hein. Og så har vi i blå Storm Thomsen og i hvid Merle Thomsen. Og Storm og Merle er søskende. Og det må altså være lidt af en speciel oplevelse for de to søskende, altså Storm og Merle, at køre imod hinanden. Det må det bestemt også være for familien, både forældrene og bedsteforældre, og hvem der ellers måtte være til stede på banen. Det må være lidt af en spændende oplevelse at se de to søskende køre her i det samme heat. Men igen viser Storm hans eminente køreegenskaber og hans store ildhu, i det han faktisk er kommet rigtig pænt fra start i blå hjelm, mens Merle Thomsen i hvid ligger på anden pladsen, og så ligger rød Nora Hein på tredje pladsen. Men det er jo fabelagtigt, som de to Thomsen-søskende kører, og der er ingen tvivl om, at det er nogle af dem, vi kommer til at høre mere til i fremtidens speedway i Danmark. Her sikker heatsejr til Storm, anden plads til Merle og rød Nora Hein på tredje pladsen. Og så skal vi lige have rød Nora Hein i mål. Det skete her. Heat nummer 7. Der har vi igen i rød Storm Thomsen. Og så har vi i gul Frederik Larsen. Og de skal lige ud og køre en match, hvor det handler om at placere dem på tavlen. Ingen tvivl. Det ser ud til at være Storm i rød hjelm, der er kommet bedst for start. Og det er jo bestemt således, at derved så scorer Storm altså et par point mere samlet set end Frederik Larsen i gul. Og det får jo nok en stor betydning for den samlede pointstilling, for så vidt angår Storms placering og Frederiks placering. Men det er stadigvæk Storm, der ligger her til en sikker heatsejr.
i rød hjelm, mens gul Frederik Larsen ligger på andenpladsen. Prøv lige at se den fantastiske fine kørestil, de to unge mennesker har. Der er ingen tvivl om, det er nogle af dem, vi også kommer til at høre mere til i fremtidens speedway i Danmark. På det her tidspunkt var banen virkelig udfordrende at køre på. Den var våd, og lå man for tæt på hinanden, så blev den, der lå bagved, usædvanligt snavset på grund af strålen for baghjulet. Men det blev en sikker heatsejr her i heat nummer 7 til Storm Thomsen, anden plads Frederik Larsen. Heat nummer 8. Rød Emma Louise Christensen, blå Merle Thomsen, hvid Mia Hein og gul Nora Hein. Og der er det i hvid Mia Hein, der er kommet bedst for start. Hun har indtaget førstepladsen, og så ligger i blå Merle Thomsen på andenpladsen og tredjeplads, gul Nora Hein på tredjepladsen, og rød Emma Louise Christensen på fjerdepladsen. Men hvid Mia Hein har indtaget en fantastisk fin plads her, og hun bliver godt nok svær at indhente, naturligvis med mindre, at hun begår en kørefejl. Men indtil videre ser det ud til, at hun har en sikker heatsejr forude, og så kommer i blå Merle Thomsen sandsynligvis ind på andenpladsen, når de kommer i mål, vel at mærke. Og tredjepladsen i gul kunne tilfælde Nora Hein, og fjerdepladsen i rød Emma Louise Christensen. Men det bliver her i gul, undskyld, i hvid, Mia Hein, der kommer først over målstregen. Anden plads Merle Thomsen i blå, tredje plads Nora Hein i gul, og fjerde plads Emma Louise Christensen i rød. Hun kommer her. Det er jo så slut på den afdeling, der har med de små PV'er at gøre, og så skal vinderen Storm Thomsen lige have en lufttur. Det er der tradition for i Speedway. Placeringen blev den, at Storm Thomsen, han har indkørt 12 point. Frederik Larsen på anden pladsen har indkørt 11 point, og 3 Mia Hein har indkørt 9 point. Og så springer vi til heat nummer 1 i 85 CC-gruppen. Og der har vi i rød Jakob Holmbirk. Vi har i blå Andreas Olsen, i hvid Oscar Grøndal, og i gul Nicolas Holm Jacobsen. Eller Niklas Holm Jacobsen, undskyld. Og det er jo, som det kan ses, i gul Niklas, der har indtaget førstepladsen. Og han er jo på det nærmeste flyvende, i det han har fået slået et gevaldigt hul. Han flyver nærmest hen over slakkerne, som om han ikke har lavet andet hele sit liv. Det har han jo nok heller ikke, men alligevel, det er utrolig godt kørt, når man tænker på den der banes beskaffenhed. For den er altså bestemt udfordrende at køre på. Og så ligger Ellersen Andreas Husen på andenpladsen, og Jakob Holm Birk på tredjepladsen, og vi Oscar Grøndal på fjerdepladsen. Og det blev en sikker hissejr til Niklas Holm Jacobsen. Andenplads Andreas Husen, tredjeplads Jakob Holm Birk, og fjerdeplads Oscar Grøndal. Heat nummer 2. Der har vi i rød igen Andreas Husen. Vi har i blå Niklas Holm Jacobsen, hvid Chris Fugtmann og gul Oscar Grøndal. Og der er det igen i blå Niklas Holm Jacobsen, der med sikker kørsel har indtaget førstepladsen. Og han udstråler jo virkelig en ildhu og en fasthed i hans kørsel. Og der er også autoritet, så der er ingen tvivl om, han bliver utrolig svær at indhente. Og rød Andreas Olsen forsøger det bedste, han har lært. Men det ser ud til, at det er en stor udfordring at nå op og få kontakt med Niklas Holm Jacobsen. Og så ligger Elsen Chris Fugtmann i hvid på tredjepladsen og gul Oscar Grøndal på fjerdepladsen. Men det blev en sikker heatsejr til Niklas Holm Jacobsen. Heat nummer 3. Der har vi rød igen Niklas Holm Jacobsen. Blå Oscar Grøndal, hvid Jakob Holm Birk og gul Chris Fugtmann. Og heatvinderen for så vidt angår heat nummer 2, det blev i blå Niklas Holm Jacobsen. Men her i heat nummer 3 er det også Niklas Holm Jacobsen i rød, der er indtaget førstepladsen. Og så ligger i hvid Jakob Holm Birk på andenpladsen
og gul Chris Fugtmann på tredjepladsen og blå Oscar Grøndahl på fjerdepladsen. Men Niklas, han udstråler virkelig autoritet, og der er ikke nogen tvivl om, at den førsteplads her i heat nummer 3, den tilhører ham, medmindre der sker noget uforudset. Og han kunne her køre i mål som sikker vinder af heat nummer 3. I heat nummer 4, der har vi i rød Oscar Grøndahl. Vi har i blå Chris Fugtmann, i hvid Andreas Olsen og i gul Jakob Holmbirk. Og der er det i gul Jakob Holmbirk, der er sluppet bedst for start. Han bliver dog jagtet af både i hvid Andreas Olsen og i blå Chris Fugtmann. Men ingen tvivl, gul Jakob Holmbirk, han er kommet bedst for start, og han udstråler i hvert fald en autoritet og en ildhu, som gør, at det bliver overordentligt svært for de tre andre i feltet at overhale ham. Chris Fugtmann i blå ligger på andenpladsen, og tredjepladsen beklædes af hvid Andreas Olsen og fjerdeplads rød Oscar Grøndahl, mens gul Jakob Holmbirk stadigvæk ligger på en utrolig flot førsteplads. Han har fået slået et gevaldigt hul, og han udstråler i hvert fald autoritet og ildhu, og kunne herved køre i mål som sikker vinder af heat nummer 4. Heat nummer 5. Der har vi rød Chris Fugtmann. Vi har i blå Jakob Holmbirk, hvid Niklas Holm Jakobsen og i gul Andreas Olsen. Og der er det i hvid Niklas Holm Jakobsen, der har indtaget førstepladsen. Andenpladsen blå Jakob Holmbirk, og tredjeplads rød Chris Fugtmann, og fjerdeplads gul Andreas Olsen. Han kommer her. Men der er bestemt ikke nogen tvivl, hvid Niklas Holm Jakobsen har lagt sig i front, og han udstråler en fasthed og en ildhu, som gør, at det bliver i hvert fald noget af en opgave at overhale ham. Det tvivler jeg meget på, at der er nogen af de andre kører i feltet, der kan slippe godt fra. Og derfor venter der forud en ny heatsejr til hvid Niklas Holm Jakobsen. Han kunne her køre i mål som sikker vinder af heat nummer 5. Og så skulle han have en flyvetur, det er der jo tradition for så i spidsbasesporten. Placeringen blev nummer 1 Niklas Holm Jakobsen 12 point. Jakob Holm Birk anden plads 8 point. Og 3 Andreas Olsen 5 point. Det var så afslutningen på 85 CC-gruppen, og så skal vi bare have delt præmie ud. Det kommer i film nummer 3.